Hej, velkommen til den her video. I dag kommer vi til at spille noget fish, for jeg ved ikke om det er den første gang på den her kanal, sådan en video, hvor vi skal fiske ved en halv time ved 3 forskellige steder. Den første, der kommer til at være den her. Jeg har lige prøvet at fange en fisk derinde, og ja, det var faktisk meget sygt. Men den måde man kommer derind, hvis I ikke ved det, det er det nye event, som kommer herind. Alright. Og jeg kommer til at fiske med Heaven's Red og Hasty. Så kan man collecte det der. Så og alle sammen. Jeg kommer til at stå her en halv time. Og det næste kommer til at være Clam Zone og så nede ved Silagen. Så ja, vi vender tilbage om en halv time. Bye. Hej alle sammen, så er vi tilbage igen. Og vi har stået i en halv time, måske 1 minut over. Så lad os lige se, hvor meget jeg har fået. Det er okay. Og så skal jeg vel sælge. Jeg skal lige over de favorite der. What the fuck? Så går vi herop og sælger. Altså, jeg vender lige tilbage, når jeg lige har fundet ud af, hvordan jeg sælger det. Altså, jeg tror, jeg har fundet ud af det. Så 107.000 fik vi ud af det ene sted for at stå en halv time. Nu er det ned til konto, så vi går bare lige derned. Nu kan I bare skåle lidt foran, fordi vi skal lige finde et sted. Så er vi nede ved konto. Jeg sætter mig her. Så ja. Vi begynder at fiske lige om 2 sekunder. Sådan der. Jeg skal lige sætte mig nogle base ordentligt. Så vi jeg vender tilbage, når jeg har stået her en halv time. Farvel. Hej alle sammen. Så har vi fisket ved Cramtown. Det her sted. Sidste fik vi 107.000. Så og lad os lige kigge igennem. Så ja, det er nogle gode en halv time brugt på præcis. Så hvad får jeg, man? Kun 42.000 simpelthen. Så indtil videre er det første sted, der er nummer 1. Så næste sted, det er så Silla-stedet. Fuck. Og imens vi er på vej derhen, så kan jeg sige like og subscribe. Og I kan også gå ind og tjekke min TikTok-profil, hvor jeg er live et par gange om dagen. Eller nogle gange. Den hedder præcis det samme som min YouTube. Bare med 17. Kost i 17 hedder den. Ja. Det var egentlig den. Det er bare det, den hedder. Så lad os lige prøve at spawne en Silla. Og så prøve at få se, om vi kan fange den, ikke også? Oh crap. Så ja. Hvis I kan, så kan I join liven, og jeg vender bare tilbage, når jeg er dernede, og så begynder jeg. Body. Altså, jeg vil også lige høre noget. Ja, og nu er vi jo også hernede, så jeg skruer lige ned for lyden. Eller, nej, kan godt lige være på en. Så ja, så skal vi bare stille os her.
ved Silla. Så skal vi se, hvor meget jeg kan få. Og jeg kan se, jeg fik også sådan en chain relic før. Men indtil videre er det... Jeg kan ikke... Det her sted, der er først... Men nej, det er ikke det. Så jeg har 2 sekunder alt sammen. Jeg finder lige, hvad det der sted hedder. Farvel, vi ses lige om 2 sekunder. Hvad er det? Altså, jeg tror, jeg har fundet ud af det. Så jeg tror, det er det her sted. Der er førstepladsen, fordi at jeg havde kigget lidt forkert. Så stiller vi os bare til her med Heaven Hasty. Og skriv i kommentarfeltet, hvis jeg skal lave det med en af de her reds næste gang. Det må være alle reds, jeg har. Så skriv det i kommentarfeltet, men så stiller vi os bare. Og vi bruger Weird Allergy. Så ja. Vi hopper bare direkte ind i det, så farvel. Altså, så har vi været her og fisket en halv time. Jeg skal lige slå det her af. Sådan der. Så det var faktisk det for alt den her video. Eller den her video. Så lad os se. Jeg har fået Heavenly hernede. Så lad os bare sælge. Hvad var det mest værd? Det er simpelthen Silla. Det er første plads. Og på anden plads har vi et eller andet sted. Og så på tredje plads, det er Chromzone. Det er ikke sådan et godt sted. Så farvel alle sammen. Det var alt for den her video. Husk at like og subscribe. Og skriv, hvis vi skal prøve med en anden rod næste gang. Så farvel. Husk at like og subscribe.